Kom med ud og læg vores ordre ved Barbola til næste år. Dagen startede med en lille cykeltur ned til vores butik, som ligger nede ved Søerne i København. Her tændte vi lyset, kom i gang og se lige alle de her flotte bat. Så var det ellers direkte afsted med vores lager, som meget belejligt ligger lige ved siden af Barbolas hovedkontor. På vores lager er mandag altid den travleste dag, så det var super godt, Markus allerede var i gang med at pakke nogle af weekendens ordre. Og som I kan se, er vi altså selv hands-on, så Kasper skulle lige trykke det her Oxdog-tøj til et Lunarliga-hold, som skulle have paddelife på maven. Så tog vi den korte gåtur over til Barbolas hovedkontor, som er en del af Sports Group Denmark, som vores andre leverandører Mizuno, Victor og FZ Forza også er en del af. Til det her møde skulle vi se på næste års forårsvarer for Barbola, og vi skal både vælge, hvilke varer vi skal have, og prøve at estimere mængderne. Og det kan jo lyde meget nemt, men der er jo både bat, sko, bolde, tøj, tasker og alt muligt forskelligt. Og derudover forhandler vi også tennisvarer for Barbola, så derfor skulle vi også kigge på det i dag. Derfor var det rigtig godt, de havde bordtennisbord, så vi lige kunne holde en lille pause efter et par timer. Det kunne vi jo ikke lade være med at leve os ind i, så vi fik spillet nogle fede dueller på bordet. Efter frokost lagde vi sidste hånd på ordren, inden vi trillede hjem af og var med til at lukke butikken. I kan roligt glæde jer til at se næste års Barbola-varer. Hvad glæder I jer mest til at se? Skriv en kommentar herunder. Vi ses!